Hej og velkommen til en udfordring med Kasper. I dag der skal vi spise 4 toast på under 2,5 minut. Og det bliver rigtig, rigtig lækkert, håber jeg. Og jeg giver den fuldt smadret af. Jeg skal bare vende en udfordring mere, mand. Husk at stille udfordringer. Og så tak for udfordringen. Og så siger vi bare, vi gør det. 3, 2, 1, nu! Stop tiden! Ja, det var altså overhovedet ikke i nærheden af. Det der ost, det er ikke, det var virkelig, virkelig klar til sidst at have i munden. Men jeg gjorde mit bedste, og så må jeg bare stille flere udfordringer, og så må vi se, om vi gør det bedre næste gang. Men tak fordi du så med. Vi ses i næste video. Ha' det godt. Hej!